Hallo guys, i dag der vil mig og min ven Anton gerne spille. Og så vil vi også gerne fortælle lidt om hinanden. Nej, om os selv. Vi starter med mig. Jeg er 11 år gammel. Jeg er født den 21. december. Og jeg er grim. Og jeg er god til Roblox. Og bare lige der, det er min ven Antons account. Vi trader også i stil af Brainrot. Vi trader også den der mango, vi lige peger på med musen. Inden i stil af Brainrot, der trader vi en gang Lost Mobiles. Der Hvorfor er du så dum? Nu skal vi tale den om. Nej, det skal vi. Jo, vi skal. Nej. Jo, jeg kunne lige se Frederik er langt. Altså, det behøver vi ikke. Jo, hallo, vi skal lave en ny, hvor du ikke skal sige, at jeg er dum. Okay, Anton, nu er det din tur. Sig det. Ham der pancake ved jeg godt med. Okay, hej, jeg er ikke lige så mærkelig som om der er den anden. Gå væk. Okay, jeg hedder Anton. Jeg er 11. Jeg bliver snart 12. Og jeg, ja, det var min Lost Mobiles. Og så jeg trader med alt det her og det derovre. Ja. Og vi trader også dem her, som er så ham den andens. Det her. Så dem her. Vi trader det hele. Men altså, vi ved ikke om vi går først. Det finder vi ud af. Så very good. Very good. Record. Nej, for helvede.